Jeg har lige sparket fire høns ihjel. Jeg ved ikke selv hvorfor. Men til gengæld, så blev jeg kørt hjem af striser. Alle unge oppe i byen, de render kraftedeme og kalder mig sådan en pralhals. Så har jeg sgu da bare lært dem at ryge selis helt ind til filter. En frisør, han er før kørt galt på motorcykel. Nu sælger han smykker og pind og kokos. Det må han selv lave. Er pishammerne god til det hosen. Men fandme, så ringer jeg til at komme mig igen. Her render han en sted mellem Jan og Fio tilbage. Det er noget, jeg har fået for penge. Hun er også monestreng, han vil smittes med det.